Ja. Hvem er det? Det er Thomas. Hvem er det? Det er Thomas. Nå, goddag. Goddag. Hvor er du henne? Jeg er hjemme. Hvad? Jeg er hjemme. Er du hjemme? Ja. Nå. Er din far og mor ikke? Er din far og mor ikke hjemme? Jo. Er din far og mor hjemme? Ja. Hvem er det? Det er Thomas. Nå. Goddag. Goddag. Hvad laver du? Jeg sidder lige og snakker med dig. Jeg kan ikke høre, hvad I... Hvor er du hjemme? Ja, jeg er hjemme. Nå. Og hvad laver du af det? Hvad? Er du alene hjemme? Nej, min mor og far er hjemme. Er far hjemme? Ja, far er hjemme. Nå, men så kan jeg lige hilse på ham. Jeg skal nok hilse på ham. Jamen, det kan du Jeg kan ikke. hilse. Hvad er det, I laver?